Hej, I kan ikke lide de fløjter. Jeg er Søren Pilmark. Jeg er Søren Pilmark. Kan ikke lade være med at fløjte. Det er skudt, mor, men det får du ikke. Hvad? Åh, er det dig, mor? Hvad sagde du, mor, lille søn? Sådan kan godt være godt. Mor, jeg har nogle skjult kærlighed. Det er ligesom lavionet, det er ligesom...